Kim Engstrøm, I er ankommet til Holland nu her. Lidt kortest tur hernede, eller? Ja, det blev en lang tur i hvert fald. Mere end, eller længere end forventet. Men nu er vi ankommet, og vi er klar til at spille fodbold. Det drejer sig om. Og drengene virker klar? Ja, det synes jeg. De er kommet ud til deres værtsfamilie og haft en god aften, og ja, klar til at spille fodbold nu. Hvad venter der U19 i første omgang? Der venter et stærkt tjekkisk hold, Tbilisi, som er med i den bedste tjekkiske række. Internationale modstand, så ja, vi skal ud fra starten af og spille vores spil, og han sejrer, så vi kommer godt i gang. Så udover en sejr, hvis vi skal vælge kirke og byde på et resultat her før kampstart? Og det er svært. 2x25 er ikke ret lang tid. Det er måske en enkelt halvleg hjemme, så vi skal bare ud og vinde. Om det bliver 1-0, 2-0 eller 3-0 er fuldstændig ligegyldigt. Det handler om at vinde den første kamp. Det er super. Det bliver til en sejr på 2-0 over Tepli. Hvad var det for en kamp? Det var en lidt en typisk første kamp i en turnering, hvor begge hold lige skal føle hinanden lidt andet. Vi starter en lille smule sløjt, lidt svært ved at sætte spillet sammen, men jeg synes, vi får spillet os ind i tingene. Har de største chancer i første halvdel også, og anden halvdel sidder vi fuldstændig på. Vinder fuldt for ting. Hvad var modstanden? Var den som forventet? Ja, jeg synes, det var et fysisk stærkt hold, som er god til at forsvare og levede lidt på nogle omstillinger. Så det var egentlig, som vi måske havde forventet lidt, men vi stod imod heldigvis. Så I er godt stillet frem mod de kommende to kampe, der venter i dag? Ja, det var i hvert fald en vigtig første kamp og få et godt udgangspunkt. Vigtigst var, at vi gerne have point inden først. Vi ville også rigtig gerne have 3, så vi selv kunne afgøre tingene og få lavet 2 rigtig fine mål til sidst. Og fik mange i spil og er klar til at slå Twente inden næste. Det er super.